Hej, jeg hedder Per Holbo. Velkommen til Hjørnesparket. I Det Nye Testamente i Bibelen har vi 4 evangelier. Det er beretninger om Jesu liv, Jesu død og Jesu opstandelse. Men hvordan kan vi være sikre på, at evangelierne er noget, man kan regne med? Kan vi vide, at det er øjenvidne ret? Kan vi være sikre på, at det ikke bare er nogle tilfældige mennesker, der har besluttet sig for at fortælle en rigtig god historie? Det ser vi på i dag i Hjørnesparket. I tidens løb har man bragt forskellige former for kritik af Bibelen, og det er en god ting. Det skal man gøre. Et af kritikpunkterne i forhold til evangelierne er, kan vi nu også være sikre på, at dem, der har lagt navn til evangelierne, også er dem, der har skrevet dem? Altså har Matthæus, Markus, Lukas og Johannes i virkeligheden skrevet Matthæus, Markus, Lukas og Johannes. Indtil videre er man nået frem til, at der er en rigtig god sandsynlighed for, at Johannes evangeliet er skrevet af apostlen Johannes. Og man er næsten 100% sikker på, at Lukas evangeliet er skrevet af Lukas. Men Matthæus og Markus, der er lidt tvivl. Og det kan måske få en til at tænke, kan vi så regne med, at det er øjenvidneberetninger? Det er helt klart, at det har en betydning, hvem det er, der har skrevet det. Men egentlig så er det ikke det allervigtigste. Det vigtigste er at afgøre, om det er øjenvidneberetninger. Det vil sige, en person kan jo godt have nedskrevet noget, som kommer fra en anden person, der så er øjenvidne. Så derfor så er det vigtigt egentlig ikke at afgøre, hvem det er, der har ført pennen, men snarere at finde ud af, hvor vidneudsagn kommer fra. Sagt på en anden måde, det er egentlig ikke så vigtigt, om den, der har ført pennen i Markus evangeliet, rent faktisk hedder Markus, eller om han hedder Kurt, eller Knud, eller Mette, eller noget helt andet. Nej, det vigtige er, om det, der står i Markus evangeliet, kommer fra et øjenvidne. Når politiet efterforsker en sag, så taler de jo blandt andet med øjenvidner. Og de her øjenvidneberetninger, dem sammenligner politiet med hinanden, for at tage en vurdering på, hvad sandheden kunne være. Altså, hvad er mest sandsynligt, at der er sket i pågældende situation. Der er forskellige metoder, som man kan bruge til det her. En af metoderne er at se på, om de forskellige øjenvidneberetninger, de fortæller det samme, men fra forskellige vinkler. En af de ting, der vil rejse det røde flag og få alarmklokkerne til at ringe, det er, hvis 2, 3, 4 øjenvidner fortæller præcis den samme historie uden afvigelse. Og så tyder det på, at det er noget, de har aftalt på forhånd, at de vil sige. En metode til at bekræfte forskellige øjenvidneberetninger, det er netop det, at de er forskellige. De fortæller den samme situation, men de fortæller den fra forskellige vinkler. De lægger fokus på forskellige ting. Og et af de ting, der mere end noget andet er bekræftende for et vidneudsagn, det er, hvis det ene vidneudsagn har en detalje med, som bekræfter det andet vidneudsagn, der ikke har detaljen med. Og det er især en bekræftelse af vidneudsagnet, hvis den detalje, der er med i det ene vidneudsagn, ikke umiddelbart giver selve historien mening, før den sættes i relief med det andet vidneudsagn. Og det er der faktisk også nogle rigtig fine eksempler på, når vi ser på evangeliet. Et rigtig godt eksempel på vidnesbyrd, der bekræfter hinanden i de 4 evangelier, det er fortællingen om, hvad der sker, da Jesus bliver taget til fange lige før hans korsfæstelse. Vi finder beretningen i de synoptiske evangelier, altså i Matthæus, Markus og Lukas. Og hvis vi starter med at tage, hvad Markus han skriver. Han fortæller nemlig sådan her. Så gav nogle sig til at spytte på ham og dække hans ansigt til, og slå ham med knytnæve og sige til ham, profeter så. Og vagtfolkene gik løs på ham med stokke. Hvis man så lige tænker efter, så giver det faktisk ikke så forfærdeligt meget mening. De spyttede på ham, og de slog ham.
og så skulle de have ham til at profetere. Som om det ligesom er sådan et slags ritual, som om at man kan tæve nogen til at komme med en profeti. Det giver ikke så forfærdeligt meget. Men lad os så prøve at se på, hvad Matthæus han siger om den samme situation. I Matthæus evangeliet, der står der nemlig sådan her. Der spyttede de ham i ansigtet og slog ham med knytnæve, og nogle slog ham med stokke og sagde, profeter for os, Kristus. Hvem var det, der slog dig? Igen er det en lidt mærkelig beretning. De står og slår ham i ansigtet, og hvis nogen slår en i ansigtet, må så ikke man godt er klar over, hvem det er, man er blevet slået af. Men her gør de det til noget særligt, som om at der skulle være en profeti ved at kunne fortælle, hvem der har slået en. Så for sig selv, så giver Matthæus evangeliets beretning af det her egentlig heller ikke så meget mening. Men læg lige mærke til, hvad det var, vi læste i Markus evangeliet. For han sagde nemlig, at de gav sig til at spytte på og dække hans ansigt til. Se, Markus for sig selv taler bare om, at Jesus skal profetere. Men den taler også om, at Jesu ansigt er dækket til. Men det er først, når vi læser Matthæus, som ikke har tildækningen af Jesu ansigt med, men hvor profetien går ud på at fortælle, hvem der slog ham. De her to vidneudsagn, de bekræfter hinanden. For til sammen, så kan vi forstå, hvad det er, der foregår. Lad os prøve at læse dem sammen. Der spyttede de ham i ansigtet. Det er fra Matthæus. Og så fra Markus. Og dække hans ansigt til. Og så vender vi igen tilbage til Matthæus. Og nogle slog ham med stokke og sagde, profeter for os, Kristus. Hvem var det, der slog? Hver for sig, så står vi tilbage med et spørgsmål om, hvad er det, der foregår, når vi læser de her to bibeludsager. Men når vi læser dem sammen, så giver det pludselig alverdens mening. Så forstår vi, hvad det er, der foregår. Det interessante er, at hvis vi så går ind til Lukas evangeliet, så har han faktisk det hele med. Han skriver nemlig sådan her. De mænd, som bevogtede Jesus, hånede ham og slog ham, og de dækkede hans ansigt til og sagde, profeter, hvem var det, der slog ham? Og de sagde også mange andre spottende ord til ham. Så det her er et rigtig godt eksempel på vidneudsagn, der bekræfter hinanden. Hver for sig giver de to første vidneudsagn ikke så meget mening. Vi står tilbage med nogle spørgsmål. Kan man tæve sig til en profeti i det ene eksempel? Med det andet eksempel kan vi undre os over, hvorfor skulle der være noget specielt ved at profetere over, hvem der har slået en, når man lige er blevet slået i ansigtet. Men når vi så sætter de to vidneudsagn sammen, altså at Jesu ansigt bliver dækket til, og at han så skulle profetere over, hvem der slog ham, så giver det pludselig mening. Man kan undre sig over, at Matthæus og Markus begge to udlader nogle ret væsentlige detaljer for, at man kan forstå, hvad det er, der foregår. Men egentlig er det ikke så underligt. Det er faktisk meget typisk. Når vi ser et eller andet, og så bagefter skal fortælle om det, så vil vi komme til at udlade detaljer, der er ret væsentlige for forståelse. Fordi vi har jo set det, så vi fortæller bare om, hvad vi har set. For os giver det fuldstændig mening, også selvom de her detaljer ikke er med. Den, der sidder og læser et vidneudsagn bagefter, kan så undre sig over, hvad det er, der foregår. Men den person har jo netop heller ikke set det. Så for den person giver det ikke nogen mening. Noget andet, der er typisk for vidneudsagn, det er, at der kommer detaljer med, som ikke har nogen betydning. Altså irrelevante detaljer. Og et eksempel på det er, da Markus evangeliet beskriver om stormen på søen, hvor Jesus ligger og sover. Og så vækker disciplene ham og siger, er du ikke, gør der noget, det stormer, og vi går under. Og Jesus han får så stormen til at falde ned. Men Markus han skriver sådan her. Men Jesus lå i agterstavnen og sov på en høne.
Det er jo interessant. På en høne. Hvorfor er det væsentligt, at han sover på en høne? Ja, svaret er, det er overhovedet ikke væsentligt. Det er faktisk fuldstændig ligegyldigt, og alligevel så er det med. Også det tyder på, at der er tale om en øjenvidneberetning. Her på Jørgens Bakke, så gør jeg et forsøg på, at videoerne ikke skal blive alt for lange. Så jeg vil ikke gå dybere ned i det nu. Men der er mange flere eksempler på, at det her det er øjenvidneberetning. Så til påstanden om, at man ikke kan stole på evangelierne, fordi man ikke ved, hvem de er skrevet af, den er sendt til Jørgens Bakke. Vi behøver ikke at vide præcis, hvem der har skrevet. Det vi skal vide, det er, at øjenvidneberetningerne er øjenvidneberetninger. Og det kan vi blandt andet se på den måde, som øjenvidnerne fortæller på. Vi kan se det ved, at de bekræfter hinandens vidneudsagn ved at have detaljer med, som bekræfter de andre vidneudsagn. Og vi kan også se, at der er nogle detaljer med, som er ret ligegyldige, som ikke har nogen som helst betydning. Der er mange andre ting, man også kan se det på, men det kan jeg måske vende tilbage til i en anden video. Her til sidst vil jeg bare sige, at hvis du vil se flere videoer fra Jørgens Bakke om forskellige emner, ja, så kan du bare klikke her for at abonnere kanalen, eller du kan klikke herover for at se